Altså jeg har jo gerne længe ville snakke om søvn, fordi at jeg synes, at det er utrolig vigtigt, og en af de parametre, vi klart negligerer alt for meget her i en verden og i en samtid, hvor vi hele tiden snakker sundhed, trivsel, og vi altid vil være bedre, og vi snakker også meget om stress. Og alligevel så viser forskningen bare, at vi sover mellem 1,5 og 2 timer ofte for lidt, i virkeligheden, hvad vi burde. Rigtig mange danskere ligger der mellem 6,5-7 timer max, mens forskningen jo siger, at vi helst skal ligge et sted mellem 7 og 9 timer jo. Ja. Hvis vi kigger på vi ligger lige der for i hvert fald en time for lidt. Altså vi kan jo se, at efter vi for alvor begyndte på industrialisering, så sover vi cirka en time mindre, end vi gjorde. For eksempel, altså for bare 50 år siden, sov vi en time mindre, og det siges, at før der, 70 år før der sov vi cirka også en halv time mere. Så på de sidste 100-150 år, der har vi altså reduceret vores søvn med lige omkring 1,5 time. Hvilket jo har nogle store konsekvenser for os. Ja. Både når det kommer til vores hormonelle balance, vores stress, vores søvnrytmer, og måske også kan i hvert fald være med til at påvirke mange af de her problemer i dag, vi ser med forskellige former for sociale og mentale sygdomme, alt fra angst til ADHD til depression. Ser ud som om det i hvert fald forværrer nogle af de her traits jo. Ja, det er der jo ikke noget at sige til. Altså det er jo, man kan jo bare mærke på sig selv, når man har haft en dag, hvor man ikke har fået nok søvn, hvor smadret man føler sig. Altså det er jo en verden til forskel, det kender jeg i hvert fald. Og nu har jeg selv min Crohns sygdom, så nu snakker jeg bare sådan ud fra egen anekdote, så jeg kan jo mærke, hvor meget værre sådan noget som altså, den inflammation, man har i sit system der, det kan bare blive værre ved bare at have en enkelt dag eller to, hvor man er i søvnunderskud. Og med en lille datter nu her, så kan jeg også, altså kommer der jo til at være dage, hvor man er i underskud, det kan sgu godt mærkes på mange fronter, udover bare den der uoplagthed, men også bare, maven fungerer dårligt, og hovedet fungerer selvfølgelig dårligt, og træningen, den er ikke lige sådan, og man restituerer ikke lige så godt, og så videre. Nej, og du får også meget mindre ud af din træning, altså når du er i den her dybe stadie 3 søvn jo, som vi jo, hvor vi jo virkelig er væk, jamen der får du jo, at det er jo der, du har rigtig meget vævsheling, og det er jo også der, hvor at vi særligt får udskiller vores human growth hormone, blandt andet, altså vores væksthormon, som hjælper med at både muskler reparere, men selvfølgelig også opbygge efter vores træning. For ikke også at snakke om udskillelsen af kortisol, adrenalin og melatonin, jo, som også påvirker vores helbred i stort omfang. Jo. Ja, de siger jo, hvad fanden var det, jeg hørte en på YouTube sige, at melatonin jo faktisk er en meget, meget kraftig antioxidant. Okay. Altså det er en af de stærkeste antioxidanter, vi producerer. Okay, spændende. Ja. Det bekæmper flere radikaler i kroppen, og Jamen, det undrer mig ikke. Beskytter mod celleskader og så videre. Så åbenbart, så er det jo også, det er også derfor sådan blandt longevity-guruer, folk der gerne vil leve lang tid, og ham her Brian Johnson, som nogen nok har hørt om, der er det jo også en del af hans regiment, det er det her med at tage melatonin. Og for folk, der ikke ved, hvad det er, melatonin, det er det, hjernen selv producerer, det er det, der gør os søvnige, det der gør, at nu får du lyst til at ligge dernede og sove, det der i princippet gør, at du overhovedet kan sove, tænker jeg, tror jeg, uden at, altså, men ja. Altså det er jo i hvert fald det her, altså det er jo det her søvnhormon, og det er jo det, som vi behandler rigtig dårligt jo nu om dagen, fordi vi har så meget lys fra skærmen. Lys. Ja. Apropos sidder vi her klokken 21 om aftenen og optager med ring light derovre og blåt lys fra skærmen, og jeg har lige slået mit flux fra, som er sådan noget, der skal dæmpe lyset, som jo faktisk kan beskytte mig mod det blå lys. Ja, jamen det er super lækkert, og også ironisk ment, ja. Ja, selvfølgelig. Altså vi kunne faktisk også lige gøre som alle andre, og så lige tylle en energidrik lige her midt i. Nej, det vil være helt fucked. Koffein lige inden man skal sove, ikke? Det er forhåbentlig ikke det, du har i den der. Det er bare vand. Okay, det er godt. Nej, men de siger jo faktisk, at man skal, altså der er jo mange, der snakker om, at koffein, det er jo slet ikke HF hjemme
efter klokken 12 allerede om eftermiddagen, at det faktisk ser ud som om, så har det en negativ påvirkning på ens søvn, Ja, lige så præcis. mange timer efter. Ja, halveringstiden på koffein i blodet, det er jo 6 timer. Ja. Og det vil sige, når du har drukket, lad os sige, du har drukket 100 mg koffein, så er halvdelen stadigvæk i dit blod efter 6 timer. Og det er en kop kaffe, 100 mg, godt og vel. En kop kaffe. Ja. Afhængig af, hvor stærk den er, selvfølgelig. Så det vil sige, du har stadigvæk noget i dit system, indtil du rammer klokken 12, hvis det er, at du først er stoppet med at drikke koffein klokken 12. Hvis du drikker efter klokken 12, så kan du så regne ud, så det er jo blodet i 12 timer. Lige præcis. Og nogen de siger som, jamen jeg kan ikke mærke det. Jamen hvad end du mærker det eller ej, så vil din søvn, det er der i hvert fald mange søvnforskere, der påstår, blandt andet egentlig også har set på YouTube, en der var med i Joe Rogan, at hvad end du mærker det eller ej, så bliver din søvn påvirket af det. Helt negativt. Klart. Hvad end du lægger mærke til det eller ej, så forkorter det nogle stadier af det der søvn der. Det gør det. Det er jo på samme måde, som at nogen de tænker, at jeg sover sgu så godt, hvis jeg lige har fået en genstand eller to. Søvnforskning viser bare præcis det modsatte. Det kan godt være, at du føler, at du er nemmere ved at falde i søvn, men din søvnkvalitet er markant forværret ved indtagelsen af alkohol. Jeg har blandt andet en kammerat, som siger, at han er lettere ved at falde i søvn, hvis han lige har fået en genstand eller to inden sengetid. Men hvad så med, altså, det er jo, jeg synes jo også, det er sådan lidt så, hvis han ikke får den genstand, så bliver han ved med at være vågen i måske et par timer, så går de vel ud med hinanden, tænker jeg. Hvis det er så slemt. Men det kommer vel også an på, hvordan han hjernen, særligt når vi skal til i seng, er rigtig glad, kan man se, for rutiner. Så hvis han har lavet en rutine, der hedder, jamen 2 timer før seng begynder jeg at gøre det her, og så skal jeg have en genstand, inden jeg går i seng, men så vender han også hjernen til det. Hjernen, vi kan se fra søvnstudier, at vi sover bedst, når vi går i seng, også i weekenderne, nogenlunde samtidig hver dag. Vi spiser aftensmad nogenlunde på det samme tid. Vi begynder at reducere det kunstige lys 2 timer før. Altså hjernen kan godt lide at have den her systematik mod, når vi skal til at sove. Ja. Så hvis du har lavet de her vaner her, så kan det jo nemt være, at man føler det. Jeg kan jo også mange, der siger, at jeg føler ikke, at jeg har behov for at sove mere end 6 timer. Nej, men det kan godt være, det føles sådan, men igen, vi ved jo også, at mange mennesker føler noget, men det er langt fra altid, at forskningen bakker det op. Og der bliver man jo bare nødt til at se på, hvad de kliniske billede, de siger, når studierne de er lavet jo. Ja, fordi selvfølgelig en ting er, hvad man tror, hvad man overbeviser sin egen hjerne om, altså placeboeffekten og hvad noget andet, det er så, hvad realiteten egentlig er af det. Lige præcis. Altså, og noget af det, der bliver, jeg jo synes, der er lidt skræmmende, der særligt bliver påvirket i negativ retning, det er jo det her, der hedder det lymfatiske system. Og det er den her bølge nærmest, som man faktisk kan se, der kommer over hjernen, når vi sover. Og det fjerner forskellige affaldsstoffer, for eksempel noget, der hedder beta-amyloid, som man har fundet ud af, for eksempel er forbundet til blandt andet Alzheimers. Okay, ja. Og det gider vi sgu ikke at have, det Alzheimers der. Nej, og det er meget vigtigt i forhold også til, ser det ud til forebyggelse af nogle, i hvert fald de værste effekter af nogle af de her mentale problemer, som angst, depression, som mange mennesker de lider under. Ja, det giver mening. Jamen, det er jo bare helt vildt, hvordan man bare finder, at flere og flere ting, de ligesom bliver påvirket af søvnen. Ja. Jeg synes, da jeg første gang stødte på det, og som vi også nævnte i den forrige episode af podcasten, jeg nævnte det her med næringsstofpartitionering, og der trak jeg det her studie op, som viste, at folk, der prøvede at tabe sig, hvis de tog to grupper, bare lige for at gøre det kort, de tog to grupper, den ene gruppe fik 5,5 times søvn, den anden gruppe fik 8,5 times søvn. De var alle sammen i et lige stort kalorieunderskud, så de tabte sig alle sammen lige meget. Men forskellen på grupperne, det var andelen af muskelmasse, der var tabt. Den gruppe, der havde fået lidt søvn, tabt mere end 50% så meget muskelmasse, som den gruppe, der havde fået meget søvn. Så det betyder også, altså det er jo for sådan en som mig, der interesserer sig lidt for personlige trænere og interesserer sig med klienter at gøre, der skal optimere deres kropskompositioner, der er det jo super vigtigt, at man, som jeg plejer at sige, slår på alle 3 parametre, som er den ene, det er jo træning, kost, og så den sidste, det er søvn, som er nok den mest oversete spiller af de 3 der. Det er klart.
Altså, et godt eksempel, ikke også, det er et studie fra 2020, fra Volker og Strickgold, mener jeg, de hedder. Det viste faktisk, at en nat med dårlig søvn nedsætter din hukommelseskapacitet med op til 40%, hvilket jeg synes er voldsomt. Det er meget. Så er der ikke noget at sige til, det er Alzheimersen, der tager skade der. Altså det hænger sammen. Jamen, det er det. Ja. Det er Alzheimer's eller demens, fordi der er vist nok forskel, er der ikke det? Demens er jo altså en overordnet betegnelse, hvor Alzheimer's er en specifik form for demens, altså en underdel. Du kan også få demens for eksempel på grund af alkohol. Ja. Altså alkoholikere gennem mange år kan udvikle alkoholdemens jo. Og, ja, så demens det er bare sådan en overordnet betegnelse for alle sådan hjerneneurologiske, hukommelsesmæssige lidelser, og så har du så grenene, som er Alzheimer's og alkoholdemens og altså forskellige typer ud fra, sådan som jeg forstår dig. Lige præcis. Ja. Og også om det, du snakker om, jamen, i forhold til dine patienter, hvis vi prøver at hive det lidt tilbage til personlig træning, jamen du ser faktisk, at dem, der sover mindre end de her 7 timer, de har en, altså hvis du sover mere end de her 7 til 9 timer, som du skal, så ser du faktisk en markant lavere risiko for udvikling af både hjerte-kar-sygdomme og diabetes, og også nogle faktiske neurodegenerative lidelser. Jeg har faktisk hørt om både altså folk med, nu siger du neurodegenerative, både folk med sklerose, som får det altså værre, der får attacks, hvis de ikke får nok søvn, og hjerte-kar-sygdomme. Det ser man faktisk rigtig meget med folk, der sådan, hvor de bliver så slemt, at de får søvnapnø, som kan skyldes mekaniske ting omkring udviklingen i musklerne af halsen, eller et eller andet, der gør det, altså hvis de er overvægtige, tunge falder tilbage, der vækker dem, et eller andet, hvor de er nødt til at have en maskine, en CPAP-maskine eller sådan noget til at hjælpe dem. Men der ser man også, at hvis de ikke bliver behandlet, og så får sådan en iltmaskine til at hjælpe dem, når de har søvnapnø, altså så stiger deres risiko for hjerte-kar-sygdom og hjertestop og sådan noget, der er fuldstændig tårnhøjt. Altså du virkelig forkorter dit liv, hvis det når dertil. Ja. Det er jo det. Der er mange aspekter af søvn. Det kan vi blive enige om, at der er sikkert meget som gode grunde til at få nok søvn og få god kvalitetssøvn. Ja, lige præcis. Og også prøve at sørge for, at ens børn får nok søvn, fordi særligt de unge i Danmark har vist, at de er relativt dårlige til det. Og de ligger har det noget at gøre med, at det, jeg ved ikke, om det er bare mig, der oplever det, men ser på de sociale medier, hvordan energidrikke, du ved nu, hele trenden med Monster og sådan noget da det kom til, altså hvordan det ligesom er flere og flere unge mennesker begynder at drikke det, også sent om aftenen, sidder mere og mere ved computerne, sidder for det blå lys. Jeg tænker, det har noget med det at gøre. Helt klart, altså de unge bruger virkelig mange timer på de sociale medier jo, i forhold til det her. Så det er jo en af dem, altså ifølge flere studier, så viser det faktisk, at de bruger mellem 4 og 5 timer dagligt på telefonen nu bare. Ja. Men så er det også, fordi vi har alle de her muligheder. De har bare mere energi, så de føler sig måske ikke, de har behov for det. Der er også gode sjove ting i tv'et. Der er computer games, som vil gerne lige sidde og spille World of Warcraft hele natten med sine venner og andre ting. Og så... I'm selv inkluderet. Jeg skulle lige have den. Og så negligerer man det bare. Eller man vil ud og drikke. Jeg kender det. Fordi man ikke føler. Jeg tror også, det er fordi, når du er ung, ikke? Jamen, det kender jeg for mig selv, men følte ikke, det var nødvendigt. Altså, man kunne gå... jeg gjorde det ikke selv, men jeg kendte der flere, der gik direkte fra at gå i byen, direkte på arbejde. Dengang, der kunne man holde til det. Altså, der var det ikke noget problem. Jeg kunne arbejde nede på Crazy Daisy og stå i baren på Daisy eller i Old Irish, og så var det stedet ikke. Da jeg nærmede mig Old Irish, der var jeg sgu nok allerede ved at være lidt for gammel til. Altså, der kunne jeg godt mærke det. Når man er over 30, så begynder man at kunne mærke, at det er sgu noget andet nu. Når man er i de der 20'er, der fuck det, jeg ligger mig bare til at sove. Nu, hvis jeg vågner, altså jeg kan sgu ikke falde i søvn igen, det kan jeg sgu ikke. Så er det løb kørt. Nej, det er det. Men skal vi komme lidt ind på, altså nu har vi snakket lidt om, hvad er fordelene ved søvnen. Selvfølgelig så var der, bare lige for at opsummere, alle de her neurodegenerative, neurodegenerative sygdomme, hjerte-kar-relaterede sygdomme, og det er sådan den sygdomssiden af mangel søvn. Og så er der bare sådan for folk, der
gerne bare vil optimere deres sundhed og forbedre resultater fra fitness. Det her studie, som jeg igen og igen peger på, som viser, at du taber mere muskelmasse, hvis ikke du får nok søvn under et vægttabsforløb. Du bygger formentlig også mindre muskelmasse, hvis du ikke får mere søvn. Din risiko for skader nede i fitness stiger markant. Generelt din hormonelle profil bliver ringere, hvis ikke du får nok søvn. Og det betyder også meget, både for din kropskomposition, altså hvor meget fedt er du i stand til at smide, hvordan er din krop god til at bygge muskel, og alle de der ting der, de overlapper med hinanden. Det gør det ved vi jo. Vi ved, det påvirker blandt andet ghrealin, ikke også? Sult, ja, det er rigtigt. Det har vi slet ikke engang været inde på, hvordan at mangel på søvn faktisk øger din trang til at spise. Specielt nogle fødevarer har jeg hørt, specielt kulhydrat. Ja, generelt kalorietunge fødevarer jo. Ja, og jeg ved ikke, om det hænger noget sammen med nogle serotoninreceptorer nede i tarmsystemet. Nu er jeg ude på et område, hvor jeg ikke er sådan super skarp, men jeg har bare hørt det et par gange nævnt. Jeg tror, det er en kombi. Vi har jo så mange hormoner, der bliver produceret fra vores tarmsystem og hele vejen op gennem resten af kroppen. De ting, der påvirker det er jo blandt andet det her med, at din viljestyrke er bare mindre, så det bliver nemt at vælge de kalorietunge fødevarer, som jo også ofte er dem, du ikke skal bruge lang tid på at tilberede. Hvor at hvis du har masser af energi, så har du måske lidt nemmere ved at vælge kyllingebryst og broccoli frem for masserinterten. Ja. Ja. Så hvis vi sådan skal bevæge os, nu har vi snakket meget sådan omkring, hvad er symptomerne af mangel på søvn, og hvilke konsekvenser kan det have. Og måske vi så skal, det er jo selvfølgelig dig, der styrer det lidt i dag, men kom lidt ind på, hvordan optimerer vi søvnen? Det kan vi da godt. Det ved jeg ikke. Vil det ikke være relevant at komme lidt ind omkring, tænker jeg, nu her? Eller er der noget, vi sådan lige skal have rundt af omkring det? Nej, altså det tænker jeg ikke. Altså der er jo altså der er jo en masse, vi kan snakke om, ikke også? Fordi der er en masse påvirkning, både i forhold til graviditet, kroniske smerter, og selvfølgelig også nogle af de her udfordringer. Altså nu har du selv nævnt, Crohns sygdom. Ja, nej, jeg tænker mere, at du nævnte søvnopnø før. Så der kan man også godt kigge på, jamen der er noget med insomni, restless leg syndrome, og søvnproblemer selvfølgelig på grund af stress, angst, depression, hvilket er sådan en af de der super ting, hvor den bider sig selv i halen, fordi desto mindre du sover, men desto mere bekymrer du dig, og desto værre bliver din angst og depression, desto dårligere sover du. Ja. Så er det også skiftende arbejdstider. Men jeg ved ikke, om det er relevant for vores lyttere. Jeg ved det heller ikke. Jeg tænker umiddelbart, at folk de sådan er med på, at det er nok noget, man skal have fokus på. Ja. Og så har vi sådan, nu nævnte du dem jo lige selv, ikke? Så vi kom lidt ind omkring, at det har egentlig en betydning for rigtig mange forskellige ting i vores system og vores krop og vores velbefindende generelt. Og så tænker jeg, for ikke at gøre den for lang, den her podcast, så skulle vi prøve at komme ind omkring, hvad kan man så reelt set gøre for at optimere søvnen, og så ligesom runde den af med det, tænker jeg. Lad os da, det kan vi nemt. Jamen først så tænker jeg, at nu har jeg nævnt det tidligere, jamen der er det her med at få lavet konsekvense døgnrytmer. Altså prøve at gå i seng cirka samme tid hver dag, også i weekenderne. Ja. Altså det styrker det her indre ur, vi har i vores krop, og som altså påvirker vores rhythm, er det ikke den hedder? Lige præcis. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, til gengæld. Cirkadiane rytme, har jeg lyst til at sige. Ja, lad os da kalde den det. Det ved jeg ikke. Udsvingene skal faktisk helst ikke være mere end en time, fra dag til dag. Okay. Så det vil sige, men altså hvis man prøver at ligge der mellem 9 og 10 for eksempel hver dag, jamen så skal man holde sig til det. Ja, lige præcis. Året rundt. Lige præcis. I hvert fald hvis man gerne virkelig vil gøre det bedste ud af det, og særligt nok, desto sværere du har i hvert fald i søvn, desto mere du føler, det er et problem for dig, jamen desto mere vigtigt er det jo egentlig, at vi får etableret de her gode vaner og får holdt fast i dem fra uge til uge. Ja. Er det vigtigste, vil du sige? Jeg ved ikke, om man siger det vigtigste, men det er i hvert fald en af de der, hvor man kan sige, de er nemmere at styre end visse andre ting. Ja. Fordi man kan sige, at de andre, ikke også, det er jo sådan noget, jamen, fysisk aktivitet,
Jamen, det kan sgu være svært, hvis du har aften- eller natarbejde. Altså, Ja. det kan vi ikke altid Men det styre kan på. det selvfølgelig også være at gå i seng til på det samme tidspunkt hver dag. Hvis du har en aften- og natarbejde, eller hvis du har skiftende vagter, mener jeg, så er du Ja, lidt, så har du sagt med svært ved at styre den del der. præcis. Og vi Det er også ved derfor, bare, de siger jo, hvad fanden er det, de siger jo, at jeg synes, jeg har læst noget om, at folk, der arbejder inden for fag, specielt sådan noget sygepleje, sådan noget, som har nattevagter, sådan noget der, de er mere sådan, altså de forkorter deres liv. De er mere udsatte grupper på grund af mangel på søvn. det er der er rigtig mange virkelig uheldige konsekvenser ved det, særligt hvis man ikke, altså, men ved, at det øger risikoen for depression, angst, Alzheimer's, nogle Ja, alt det, vi har været inde på. Ja, altså man kan jo prøve at arbejde med det selv via sådan noget, altså lige præcis den, ikke også via noget lysterapi for at prøve at justere døgnrytmen. Det er en anden ting, vi ikke har snakket sådan om. Hvad du siger lysterapi, lad os snakke lidt om det. Jamen altså, lysterapi er jo egentlig primært tiltænkt som at man kan bruge den på to måder. Altså vi bruger jo normalt lysterapi, der tænker vi jo primært forebyggelse af vinterdepression og få noget mere energi i de her mørke måneder. Hvad er lysterapi? Det er egentlig, hvor du udsætter dig selv typisk for lamper med kold lys med en meget høj lumen. Altså vi snakker 10-15.000, det der hedder lux eller lumen, hvor der er virkelig noget knald på. Og det er simpelthen for, at vi prøver at snyde vores hjerne til at tro, den får mere ægte sollys, end den gør. Ja. Og det aktiverer nogle forskellige hormonelle processer. Så kan man jo få nogle, jeg ved blandt andet Philips og andre firmaer har leget med det, hvor du kan bruge det til også til at få et bedre døgnrytme om vinteren, hvor det kan hjælpe dig med, at du lige så stille får mere og mere lys, for du prøver at vågne mere naturligt. Men det ser også ud som om, det kan være en god idé at lidt ligesom du gør med de her blue light filter på din skærm, du snakkede om i starten. Det er, at vi prøver lige så stille over timerne, inden vi går i seng, og sænke mængden af blå lys, vi bliver eksponeret for. Ja, lys generelt er dårligt. Blå lys særligt, men alt lys er egentlig ikke super hensigtsmæssigt. Så vi simpelthen prøver at mimikke, ligesom igen i forhold til den her indre urs døgnrytme, at vi prøver ligesom at genskabe naturlige omgivelser. Og at det bliver mere langsomt og mere mørkt. At vi så har valgt at bosætte os i nogle lande, hvor det er meget mørkt meget af året. Altså, det er vi jo så nødt til at prøve at opveje for en gang imellem. Og det er jo derfor, som du lidt var inde på, det her med folk, der får vinterdepression, det gør de jo som regel, fordi de er enten i den sydlige eller nordlige hemisfære af globen, som jo betyder nogle gange, at man får nogle lidt længere nætter i på nogle tidspunkter af året. Og det kan skyde den der indre rytme i kroppen. Og det kan lede til søvnløshed om natten, det kan lede til opvågning og svært ved at falde i søvn. Tankemylder. Depression, som det jo der er i navn, vinterdepression. Og der er det så, man kan købe de her lamper, lysterapi-lamper, man kan finde på nettet til ikke ret mange penge, som man så skal se ind i, eller lyset skal falde på ens øjne i x antal minutter om morgenen, og så hjælper du til ligesom at styrke hjernens indre ur, eller din krops indre ur, din cirkadiane rytme, til så også kunne lettere falde i søvn om aftenen. Det er lidt det, der er ideen med de her lamper, sådan som jeg har forstået det i hvert fald. Jeg tror ikke som sådan, der er ikke noget UV-lys i de lamper, der er der det? Nej, det er ikke så vidt jeg ved. Der går hverken UVA eller UVB i dem. Så man kan sige, måske, jeg ved det ikke, men det sundeste, det vil jo selvfølgelig nok være at komme udenfor, få lys i øjnene, måske ikke direkte lys, men sollys. Ja, nej. Jeg skal ikke ødelægge dine øjne, jo. Nej, og du har bare, altså der er jo, på en solrig dag har du jo mange gange flere lux derude, du kan få kunstigt fra en lampe af. Så selvfølgelig er det det bedste, men vi har bare mange dage her i december, januar, februar, hvor der er ikke ret meget sol, og det er bare meget gråt, og nogle gange er det bare mørkt og regner hele tiden. Så selvom vi var ude hele dagen, ville det være svært at få nok. Og så mange af os har bare jobs, hvor vi er indenfor langt det meste af dagen. Sidder foran computeren, sidder på kontoret, og måske ikke lige har et vindue, der kommer sollys indad, så er man endnu mere sådan en fordel, måske at placere computeren ud mod solen om morgenen, så man får noget naturligt lys den vej igennem. Det kunne være en fordel, og det viser jo også,
Og det er jo en helt anden snak, men bare lige for at nævne det nu, når du lige bragte det på banen. Ens øjnehelbred. Altså, det er jo simpelthen vist, at folk, der får meget lidt naturligt lys, at det har dårlig effekt på øjnene. Ja. De har simpelthen tendens til at blive mere nærsynende af det. Fordi Det er derfor, jeg er nærsynt. For meget foran computeren. Det er jo blevet en epidemi, at flere og flere mennesker, altså virkelig en stor procentdel af unge mennesker, bliver nærsynet, fordi de sidder meget foran computer. Ja, der er lavet nogle spændende studier fra Kina, der viser, at derover er det et meget, meget stort problem faktisk. Ja. Man har set nogle virkelig voldsomme eksplosioner over den sidste generations tid, hvor at unge de begynder også til at bruge briller eller kontaktlinser. Så kom ud i solen, få lys i øjnene, ikke direkte, men indirekte lys i øjnene, for ikke nok med at hjælpe din hjerne til at få en god nats søvn, men også for at beskytte dine øjne mod nærsynthed. Ja, lige præcis. Og så får vi vende tilbage til, til det, vi startede med at tænke der med døgnrytmen, så er det også en fordel, i hvert fald for mange, men det er jo sådan lidt mere, kan man sige, ikke en hård end den her, en hård grænse, men sådan lidt mere, end man skal selv teste af, men i forhold til, hvor meget fysisk aktivitet man skal have med timerne op mod søvnen. For nogen rører det dem ikke, andre ligesom mig har et kæmpe problem med at falde i søvn, hvis jeg har været nede og givet den gas i fitnessen 4-5 timer inden jeg skal i seng. Det er for at være klar min mulighed for at kan falde i søvn. Jeg er alt for meget rumsterende i kroppen. Ja. Og det giver mening. Altså det får en masse adrenalin ud i kroppen, når man kommer op og kører, man bliver frisk som regel af at træne, så det kan være svært, hvis folk forvejen har døjer med søvn, så få kroppen til at trappe ned igen, og så falde til ro. Det giver mening, at det er sværere, hvis man har været dernede og knoklet helt vildt. Ja, så er det ligesom vi snakkede om, altså undgå kaffen, i hvert fald minimum 6 timer før, seng gerne også før det. Undgå alkoholen, fordi ja, det kan godt være, at du falder hurtigt i søvn med din REM-søvn, bliver bare dårligere, det fragmenterer mere din søvn. Og så kan det også være, for nogen i hvert fald, undgå tunge måltider, lige op til sengetid. Ja. I hvert fald, giv det en par timer, hvis du er svært ved at falde i søvn, prøv at give det en 2-3 timer, efter et stort måltid, inden du går i seng. Det kan også for nogen være en fordel. Ja, fidusen er vel en eller anden sted faktisk at spise. Ikke for sent på sengetid. Eller for tæt på sengetid. Ja. Og så faste. Altså, lad være med at heller ikke drikke sindssygt meget vand, tænker jeg, fordi det der nattisseri der, det er jo andet lort. Det afbryder også din søvn. Ja, og særligt når man begynder at blive ældre. Det ved vi jo, hvor at så bliver det endnu mere et problem med afbrudt søvn jo. Og hvad kan man ellers sige? Jamen det er jo det her med, man kan måske kigge lidt på den mentale ro også, og stresshåndteringen. Jamen prøv at slappe lidt af der før sengetid, måske endda, hvis man er til det. Lave noget meditation, i hvert fald. Læs en bog. Ja, prøv at slukke skærmene, og kraftigt lys 30-60 minutter før sengetid. Og eventuelt have en lille blok faktisk med ind til seng, hvis du endda får mange tanker, eller bekymringer, eller indskydelser sent om aftenen, når du er ved at falde i søvn. Det kan være en idé bare at skrive dem ned. Skrive dem ned, ja. Hvis du har tankemøller. Ja. Og så kig på den i morgen, og se om det stadigvæk egentlig er vigtigt. Jeg har nogle gange fået nogle guldkorn om aftenen, men jeg har godt nok også mange gange kigget på det, og tænkt, det var da noget forbandet sludder, jeg var i gang i der. Og lige et fif til det også, en tilføjelse til det, hvis man nogle gange får en idé sent om aftenen, og det er sjovt nok, det gør jeg altid sent om aftenen, og man ikke gider til at finde kuglepinden og blokken frem, så download en diktafon på telefonen, og så tal din idé ind på telefonen. Det går meget hurtigere, og du får det ud af hovedet. Og så har du den til næste dag, og så kan du falde til ro, hvis du er en, der døjer meget med. Men ligesom bare det der med at have diktafonen, du lynhurtigt lige kan få ført nogle ord af, det går lidt hurtigere, end at skulle stå og skrive det nogle gange. Rigtig god idé. Og der kan man jo med fordel, tænker jeg, at bruge... mange af telefonerne i dag har jo simpelthen også nogle modes, for eksempel gør min det, at når klokken bliver 20:30, så bliver min skærm sort-hvid, den tænker lys, og jeg kan faktisk ikke engang se, om folk ringer til mig. Det irriterer nogle mennesker, der gerne have fat i mig klokken 10 om aftenen, men sådan det der er gået i seng, så må de jo ringe igen dagen efter. Så er det sikkert sådan et eller andet med, hvis folk lige ringer 2 eller 3 gange i streg, så kommer de på det der nød. Det ved jeg den er sat til. Hvis for eksempel jeg har valgt personer, så hvis Maja hun ringer 2 eller 3 gange i streg, så ryger den igennem med lyd og det hele, uanset hvad. Sådan så du ved, du har personer i nærområdet, hvis der er en eller anden nødsituation. Det er en super god idé, faktisk. Og lige en tilføjelse til det der, hvis ikke det er indbygget i ens telefon, så er der jo nogen, du kan downloade Twilight, er der en app, der hedder til telefonen.
som også dæmper lyset, og nogle gange altså gør det meget mere end den indbyggede blålysfilter i telefonen. Så der kan du få et meget kraftigere rødt lys. Den kan næsten fjerne altså det hele af det, så det er bare rent iridescent rødt lys, der kommer ud. Og det samme kan du gøre på computeren med noget, der hedder f.lux. Blocks, f.lux er en app, der også kan i takt med din, hvorhen du bor i verden, kan det sådan indrette sig efter solens. Hvis det er vintertiden, så bliver den rødlig og mørk, din skærm. Og så kan du selv styre, hvor stor en grad den skal gøre det. Fedt. Ja. Jeg tænker også, at jeg gerne give lytteren det råd, at sørg for, at dit soveværelse er mørkt. Altså som i mørkt, så mørkt du kan få det. Og så prøv at holde det så stille du kan, og hvis du kan holde det ud, så eventuelt have en lille smule. Det behøver ikke at være white noise, det kan også være green noise, brown, whatever, der tror jeg, der fungerer for dig. Jeg har hørt, at folk de siger, at brown noise er godt til, når man skal sove. Jeg ved ikke, om det har der at sige en white noise, brown noise, whatever. Jeg foretrækker personligt også den brown frem for de andre. Hvad er forskellen? Ved vi overhovedet noget om det? Jeg ved ikke noget om det. Jeg ved ikke, om du ved noget om det. Forskningsmæssigt ved jeg ikke noget om det. Jeg har bare prøvet at cirkle igennem nogle forskellige, for at prøve at finde ud af, om det var noget, der kunne fungere for mig. Og det kan man jo bare. Og den, der irriterede mig mindst. Ja, og det har jo nok noget at gøre med, det hedder ikke pitchen, gør det? Det havde noget med, altså hvor dyb, jeg tror brown noise, der er lidt mere dyb i det, white noise, den er sådan lidt mere skænger, mere sådan, ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, blue noise, den blev sådan, for dem jeg har prøvet, de bliver sådan meget bølgeagtigt. Det gør ikke så meget for mig, udover at jeg tænker, at jeg skal på toilettet. Og så kan det selvfølgelig også være en stor fordel i at holde soveværelset koldt. Nogen siger, det er lidt forskelligt, noget forskning siger helt ned til 12-14 grader, mens andre det er fucking koldt. Mens andre ligger på en 16-20. Jeg foretrækker personligt nok nærmere om de der 14-16, men det er en personlig sag, som så alt mellem 12 og 20 grader faktisk? Det er i hvert fald, hvad jeg kunne læse mig frem til. Lige det bare lige for at komme ind på det, det er jo fordi kroppen, den skal jo faktisk sænke sin koretemperatur en lille smule, før vi overhovedet kan falde i søvn. Så ligesom for at skabe gode forhold for det, så kan man altså med fordel gøre soveværelset køligt. Og det vil gavne kroppen, det vil få færre opvågninger, som regel vil din søvn være dybere, men igen, selvfølgelig kan det blive for koldt, og der skal man sådan lige finde ud af, hvad fungerer for en. Fordi man skal heller ikke ligge og fryse. Nej. Så, og apropos det, hvis jeg lige må tilføje også, der er nogen, der også har snakket om, at det her med at tage et varmt bad, inden man går i seng, fordi det får dine kapillærer, dine små blodårer, til at åbne sig op, får blodet mere til overfladen af huden, og hvis du så køler kroppen relativt hurtigt ved at lægge dig ind i et koldt soveværelse og lægge dig under en kold dyne, så er det faktisk med til at køle kroppen af hurtigere, end hvis kroppen den har været kold i løbet af dagen og har prøvet at holde på varmen. Ja. Så det er sådan lidt omvendt af, hvad man sådan skulle tro, men med et varmt bad er ikke nok med, at det får musklerne til at slappe af og dig til at slappe af, men det kan faktisk også hjælpe dig med at blive kølet ned, så længe det ikke er et for varmt bad, og du står dernede og koger fuldstændig. Selvfølgelig. Og der er også mange ting til hjælp med det i dag. Du kan få alt fra topmadrasser til dyner til hovedpuder, der har noget gelé, der kan hjælpe med at køle ind, hvis man synes, det er et problem særligt. Ved at jeg har nogle mennesker, der i overgangsalderen er glade for nogle af de her køleting, fordi de får de her hedeture. Ja, sædeture. Som kan være trælst at skulle gå med. Ja. Jeg tænker egentlig, altså det er sådan de håndgribelige i hvert fald, jeg sådan tænker, at man primært kan have fokus på. Nå jo, og så også en god ting, og den kan være svær at gøre, fordi den er sådan lidt, den er ikke ligefrem intuitiv, men der er altså bare meget, der tyder på, at en god idé, hvis du har svært ved at falde i søvn. Jamen, hvis du ikke kan falde i søvn inden for omkring 20 minutter, så gå op, lav lidt af noget afslappende, måske tage noget opvask, være op en times tid, måske en halv til en hel time, lav lidt, prøv at gentage nogle af dine søvnrutiner, for nogen kan det endda hjælpe, og begynde at børste tænder igen, som du har gjort det, og så videre, så prøv at gå i seng igen, for ligesom at aktivere rutinen. Det vidste jeg faktisk ikke.
Nej, men det virker som om, at hvis du ligger og drejer og vender dig, så er du sværere ved at ofte falde i søvn egentlig, end hvis man ligesom går op og prøver igen. Det vil jeg lige tage til efterretning. Det er faktisk, altså nu har jeg slet ikke engang nævnt det, men det at døje med søvn, det ligger mig nært. Så jeg har jo i perioder lidt meget søvnløshed. Rigtig meget. Så for mig der er det også sådan en, ja, jeg har sat mig ind i det af den grund, og synes det er spændende, og vil også gerne hjælpe folk med det, fordi jeg ved, hvor fucking hårdt det kan være, hvis man ikke får sin søvn. Specielt i sådan flere dage i streg. Så er det, den er led. Ja. Det er tortur. Ja, det gør det. Altså jeg har jo selv været en, der flere gange i mit liv ikke har ville lære lektion, i forhold til både generelt sundhed, men også restitution, og særligt ikke har overholdt søvn, og det har jo bare gjort, at jeg, det har jo sendt mig ned flere gange, både med stress, depression, angst, hvor det har været helt nede, hvor det har sortent for øjnene, og korttidshukommelsen har været væk i halvår af gangen. Så ved man, så har man presset den for langt, så har man... så er det seriøst. Du kan ikke, altså du kan ikke slå hjernen og søvn ikke på den lange bane, fordi til sidst, så går kroppen bare ned. Og man rammer en ond cirkel, hvor man tænker, jamen jeg kan lige sove lidt mindre den her uge, for jeg skal lige indhente det på arbejde. Jeg tror også... Men problemet, da du gør det, så kan du koncentrere dig mindre dagen efter. Det vil sige, du er mindre produktiv. Du begår flere fejl, og så korter du endnu mindre søvn af. Så du ender med at forværre situationen, frem for at bare indrømme, at jamen, jeg kan ikke gøre så meget andet lige nu, så må jeg prøve at lægge alt andet til mit liv til side, og så køre mit arbejde, jeg bliver nødt til at lave. Men søvn bliver nødt til at være en del af det. Du kan ikke bare køre igennem uden du kommer til at skyde dig selv i foden ved det. Ja. Og jeg tror faktisk, jeg ved ikke, om det passer det her, men det er bare noget, jeg har hørt, at den blev pillet ud, det her med, hvor lang tid du kan holde dig vågen. Der var en, der prøvede at holde sig vågen i, jeg ved ikke, hvor mange måneder. Og jeg mener, at det på et tidspunkt var noget, der var i din rekordbog. Men jeg tror, den er blevet pillet ud. Det hørte jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, om det passer. Jeg hørte, den var blevet pillet ud af Guinness rekordbog, fordi at det simpelthen var for... det er ikke noget længere, man gider have med i den, fordi det er så skadeligt. Nej, altså jeg ved, der var en, jeg kan lige se, jeg vil lige prøve at slå den op, jeg kan se, der var en Randy Garner tilbage i 1664. Han kørte 11 dage og 25 minutter. Han var 17 år gammel. Det var et videnskabeligt eksperiment, faktisk. Ja, men jeg mener også, der har været en i 1900-tallet. Det kan godt være. Ja, det er jo også i 1900. Altså 1964. Nå, hvad sagde du? 1964. Sorry, jeg hørte noget helt andet. Alvorlige fysiske og mentale problemer, hukommelsestab, forvirring, hallucinationer og vanskeligheder ved at koncentrere sig. Ja. Så det var jo... Ja, så ja. Jeg har hørt om en... Jeg ved ikke, jeg mindes bare, at det var længere tid, og at han havde svært ved at falde i søvn igen så til sidst. Altså selvom han blev så træt, han kunne ikke falde i søvn af sig selv længere lige pludselig. Shit. Så er du fucked. Det er bare one-way ticket. Ja, det er ligesom folk, der tager hormon replacements, og så bagefter ikke kan producere det selv længere. Det er en situation, der har stillet dig selv. Ja, du får slukket for noget i kroppen, hvis du er heldig. Ja, der kommer igen omkring mørklæg og temperatur og white noise, lyd, hørepropper, silikone-hørepropper. Jeg bruger det i perioder. Ja. Natmaske, hvis ikke du kan mørklægge rummet af den ene eller anden grund, der er nødt til at være noget lys, kan man købe sådan nogle, der ikke sådan trykker ind på øjet. Der er nogle billige skrald, nogen til 50 eller 100 kroner, som er dårlige og trykker ind på selve øjet. Ja. Og så er der nogen, der er lidt bedre, som ligesom har lidt afstand til øjet, men stadigvæk lukker tæt til. Jeg tror, jeg har en her faktisk. Endda, nu når du snakker om det som eksempel. Ja. Det er præcis sådan en der, ja. Og der kan man ligesom se, der er så nogle huller til øjnene, hvor det ligesom øjet kan være, så du ikke, selvom øjet er lukket, når der er noget, der trykker ind her på øjet, det kan godt genere øjet, hvis det hænder over en hel nat. Præcis. Nå jo, og så et godt gammelt husråd. Lad være med at være i sengen. Altså sengen er til to ting. Det er til at have det sjovt. Over sex. Ja, lige præcis. Ja. Det var det, jeg ville til at sige. Ja, på en mere pakket ind måde. Ja. Men ja.
Sørg for, at sengen ikke bliver et sted, hvor man ser fjernsyn og hygger om aftenen, og så kan det gøre igen. Det handler igen om det der med, at du vil tilbage til at forstærke, hvad er natrutinen, hvad er natritualet, hvad gør du, inden du skal i seng, og når du lægger dig til i seng, hvordan er det, du ubevidst fortæller din hjerne og din krop, nu er det tid til at slukke. Og det gør du ved at have nogle rutiner, som kun er særtilskilt de ting, som du gør, når du skal til at sove. Hvis du blander ting sammen med for eksempel så fjernsyn, når jeg ligger i sengen, så kan det være, at kroppen og hjernen har svært ved, ligesom underbevidstheden har svært ved, ligesom at adskille, hvornår er det egentlig tid til at sove, hvornår er det tid til at se fjernsyn. Præcis. Og det er også derfor, at de her med, altså, at tage alt for mange sådan middagslure og lignende, kan være en dårlig ting. Fordi det kan være med til at ødelægge søvnrutinen igen. Og igen, hvis det er noget, man føler, at man virkelig har behov for med alderen, så handler det i hvert fald nok om at få det gjort ind i en fast døgnrytme. Så det er til det tidspunkt, du altid gør det, og ikke lige, når du bare føler dig træt, fordi jeg tror, vi alle har prøvet at falde i søvn på sofaen kl. 17 og vågne op kl. 20, og så ved vi godt, at... så er det svært at falde i søvn. Ja, så sådan sørg for at måske sætte en timer, eller have en der vækker dig, hvis du har sådan en i dit hjem, der lige kan sørge for, at er væk dig, når det er, at der er gået en time, eller hvad er det, 90 minutter af en søvncyklus, så har du været igennem cirka 90 minutter sovende, 90 minutter, så er du igennem en cyklus. Så er der nogen, der snakker om, at hvis du bare skal have en powernap, så kan det godt være, at du ikke skal igennem en hel cyklus. Det kommer lidt. Det er bare, der er nogen, jeg hører lidt forskelligt, fordi nogen de siger, at en cyklus er godt, fordi så kommer du om på den anden side, og så vågner din krop lidt op automatisk, inden du kommer ud af dyb søvn og ud af REM-søvn, eller hvad for en af dem det er, det kan jeg ikke huske. Og så er der andre, der siger, jamen det er bedre bare at holde sig til sådan let søvn, en powernap 20 minutter, 30 minutter. Det skal man vel eksperimentere med for at finde ud af, hvad der virker for en, tænker jeg. Men jeg tænker også, det kommer meget an på, hvad dit mål det er. Fordi man kan sige, jamen, hvis du tager den her korte powernap, så ligger du det, de kalder for N1 normalt, som er den her lette søvn. Ja. Hvis du kommer ind i stadie 2, hvis man har sovet noget længere, kommer du ind i stadie 2, så kommer du ind i den her stabile søvn, hvor du begynder at udskille melatonin. Så du begynder at udskille søvnhormon, der faktisk gør dig mere træt. Og i søvn 3, hvor du virkelig er nede i det her dybe... I det her dybe system, det er jo der, hvor i hvert fald mange de oplever, at hvis de vågner i den her stabile eller den dybe søvn, så mange de kan faktisk nemt opleve, at de er mere trætte bagefter, end de egentlig var før. Og det er fordi kroppen er fyldt nu med noget søvnhormon og lignende, som vi er blevet hævet ud af. Så mit råd vil være nok enten at man prøver at holde den til den her lette, korte søvn, som egentlig kun, altså hvor man måske har de her en 10-15 minutter søvn, og ellers så vil jeg nok prøve at køre hele cyklusen igennem på de 90 minutter. Okay. Cirka 90 minutter. Det giver mening. Ja. Er der andet, man kan gøre for at optimere sin søvn? Når vi har ikke rigtig været inde på kosttilskud, og vi nævnte lige kort det her med ikke at spise, selvfølgelig for tæt på at sove. Altså, hvad har man, kan man kvantificere det? Ved vi, hvor mange timer der skal gå? 3 timer? 2 timer? 4 timer? Ved de studier, jeg lige har kigget på i forhold til den bog, jeg lige er i gang med at udfærdige omkring det, der ligger siger de i en par timer, siger den forskning, jeg har kigget på der i hvert fald. Okay. Men det er, igen, jeg vil nok også sige, der er jo selvfølgelig altid en del af det, der er altid et svar, men det kommer jo an på, hvor stor er måltid, hvordan er dit optag, hvordan påvirker det dig. Så der er nogle ting, der er mange individuelle faktorer også i det. Præcis. Altså, så jeg tænker, der er noget der, man skal prøve at kigge på jo. Og nu nævnte du søvntilskud, eller kosttilskud. En af dem, i hvert fald falder mig sådan lige til hånden, det er jo, hvis du oplever det her med, at du har meget uro i benene, når du skal sove. Der magnesium. Er i hvert fald hvad? Ja, magnesium. Ja, men også faktisk zink og jeg kan aldrig huske, om det er B6 eller B12. Men det er man kan ofte købe det som et kosttilskud, der hedder ZMA. Ja, det er B6. Ja, B6, tak. Det er den blanding, man ofte i hvert fald bruger også til at behandle det her uro. Og det behøver jo ikke altid være i benen, men det kan ligge en dæmper på også, hvis man har den her citrende urosfølelse i kroppen, som man som nogen godt kan have en tilskud til. Ja, og den her ZMA, det er jo zink, magnesium og B6. Ja, og nogen får også noget ud af at tage noget jerntilskud. Nå.
Jeg har i hvert fald hørt ofte, at magnesium er god. Ja. Men man skal selvfølgelig have den optagelige magnesium, fordi der er magnesia, som er det, der hjælper dig, hvis du har forstoppelse. Og så er der magnesiums, alt afhængig af, hvad det er bundet op med, fordi du kan få magnesium citrat, magnesium taurat, du kan få magnesium bisglycinat og alle mulige efternavne til magnesium. Og det, som jeg har hørt, som skulle være den, der hjælper dig til at sove om natten, det er den, der hedder bisglycinat, som er bundet op til glycin. Og det er blandt andet også glycin, har jeg hørt, 3 gram glycin om aftenen. Det er der også nogle studier, der viser, at det er med til at gøre, at du falder hurtigere i søvn. Så du tidligere falder. Jeg ved ikke, om det hjælper dig til at blive sovende, men det hjælper dig til at falde hurtigere i søvn. Ja, okay. Jamen det er jo, det er sgu meget godt at vide. Men det er jo altid selvom det er kosttilskud, vil jeg jo altid sige, det er altid en diskussion, man bør tage jo, selvfølgelig med egen læge, selvfølgelig, inden du går i gang med at prøve alt for meget af, fordi der kan også være andre underliggende ting, som man måske gerne lige vil have kig på, og særligt hvis du har andre sygdomme, lidelser, eller for anden medicin, så er det nogle gange, ting kan påvirke hinanden på ting, man ikke lige, eller på en måde, vi ikke lige umiddelbart lige har tænkt på. Ja. Nu tænker jeg, at de ting, vi har nævnt, er relativt harmløse. Jo. Det er jo ikke fedtopløselige vitaminer, som du kan... Jeg tænker ikke, du kan tage en overdosis af magnesium. Det kan du godt, men så rammer du bare på toilet lige pludselig. Du kan nok godt tage en overdosis af zink, faktisk. Men jeg tror ikke, du kan tage en overdosis af B-vitamin. Der skal i hvert fald meget B-vitamin til. Jo, jeg tænker også lige så meget, hvis det blandes med medicin eller andet. Folk tager. Jo, der kan være sådan nogle interaktioner. Det er mest det. Ja. Så det er mere sådan en... Men det er jo generelt selvfølgelig. Altså lige lad være med at lytte til 2 retarderede på internettet. Hør sin læge. Vi er bare nogen, der tror, vi ved en masse. Ja. Det gør vi ikke. Vi lyder bare klog. Det gør vi heller ikke. Vi prøver bare. Fake it till you make it. Lige præcis. Nej. Jeg ved sgu ikke, om vi har været inde på det meste af det. Altså, jeg har ikke så meget mere i hvert fald lige nu. Ikke uden at jeg synes, at... Jeg synes, vi kom godt omkring. Ja, jeg synes også, ellers så kommer vi lidt ud på sådan lidt med en tangent i hvert fald, i et stort, altså kommer vi meget op i helikopterperspektiv, og så bliver det meget økonomi og samfundsomkostninger og alt det, og det ved jeg ikke, hvor relevant det er at bruge tid på. Det tænker jeg ikke. Nej, det er sådan, de ting, vi har snakket om, det er i hvert fald, hvad der ligesom er videnskabeligt underbygget af effektive ting at gøre, for ligesom at optimere sin søvn. Yes. Jeg tænker bare lige, om der er noget, vi ikke har nævnt, men jeg kunne bare ikke lige komme i tanke om et eller andet, som vi kunne være omkring. Kommer vi på noget, så kan I finde det nede i show notesene senere. Beskrivelsen af videoen. Der kan være, at vi skal lave en lille liste, for lige sådan at gøre det overskueligt, fordi det har været sådan lidt sporadisk ud over hele podcasten i dag. Det er en god idé. Men Vi vil jo gerne invitere jer selvfølgelig til, håber at høre fra jer i kommentarfeltet, og husk altid at være kritisk over for hvad I hører, selv når det kommer fra os af. Og, selv fra os. Ja. En personlig træner og en fysioterapeut. Men skal vi runde af? Jeg tænker, at vi har været omkring det hele. Tak fordi I lyttede med, og husk at booke noget personlig træning eller online coaching hos mig, Niklas Schelde. Hop ind på personlig træner Niklas og kig. Det er min hjemmeside. Hvad med dig? Og hvis du har ondt i kroppen, eller der er ting, der ikke helt synes, du kører som det skal, du trænger til at blive repareret. Ja, så er jeg klar. Du kan finde mig ved Fysio Kolding, og vi har en hjemmeside, fysiokolding.dk, hvor du kan finde og kan booke tid med mig. Og så håber du får en fantastisk dag derude. Tak fordi du lyttede med. Tak skal I have. Hej.